Fra USA, Tony Tops. Så tager godt imod ham, Super Brian Nielsen. Tony Tops, en mand af ære i sværvægtsbranchen. Tony, prøv at studere hans næver. Læg mærke til, hvor enormt hurtigt han er på de næver. God teknisk fighter, Tops. Placerer sin stød med omhu. Ser det godt for. Han bokser egentlig udmærket, kan man jo sige. Det er jo heller ikke mere for år siden, der vandt han den der turnering, hvor der var drejet sig om $500.000 eller sådan noget. Det var jo en turnering, og sidste øjeblik ikke rigtig meningen. Det var stedet. Godt nok, Brian. Godt stået, Brian. Det er, hvor forslidt den kliché, så endelig for Brian i aften, og det er ikke den nemmeste at bestå. Nej, det er nok 1% nok den farligste modstander af aften. Og sværeste. På de bedste, når han ved, at han skal passe på, han kan lade være med sine små klovne numre. Har set, at hurtighed ikke er Brians form. Men han har endnu ikke lært den sejhed og det hjerte. Nielsen går i ringen med. Faktisk så bokser Brian i perioder ganske udmærket. Tony Tops med sin elegance i de hurtigt flyvende næver. Her blandt sværvægterne er alder ikke. Det vrimler med aktive bedstebrødre. Ekstrabladets reporter Bjarne Nielsen har i dag gjort opmærksom på folk som Ernest Shavers, der i en alder af 50 år er vendt tilbage og har vundet. Joe Buckner, Foreman 46, Mike Weaver 43, Bone Crusher Smith, som Brian også har krydset 42, Trevor Burbick 40, Tim Witherspoon 37 og hold lige fast, alderspræsidenten Ron Lyle 52 år. Men tilbage til kampen her, må vi jo sige, at Brian gør det udmærket. Og faktisk så bokser han, som vi sagde før, bedst, når han får nogle gode modstand. Han var jo i sin amatørkarriere op mod adskillige sovjetmestre, ganske farlige, når de kom ind bag de tårne med Brian. Nogen nakken, for det skal ikke komme til. Han har jo ubendigt sejlerhjerte. Det har han selvfølgelig. Tony Tops bygger sig, giver kampen meget charme. Ja, han står også for dybt til det bra her, men det gik nu ufortalt hen. Ikke dårlige, gode dybe sted, gode serier. Der var også en, hans der var lidt syd til stand. Og det der ude fra mørke, begejstringen med, du har den connection. Det er svært. Nej, men Brian har altså det appeal. Det har han altid haft, faktisk fra den første gang, han stod op i boksringen. Identifikation. Måske er det en del af forklaringen. Lidt dybt og lidt højt, og han rammer altså temmelig godt ind imellem Tony Top, men det er flot undved også. Er Brian en ganske god detalje? Ja, det er det, vi forstår ved en åben kamp. Tredje omgang. Ja, det tror jeg så godt, Brian selv kunne have. Det skulle lige til at sige. Den finder han nok et modtræk for. Ja, men jeg ser da, det er Brian, der har overtaget det meste af initiativet igen. Det er jo udmærket. Tony tager sig ind imellem pauser. Så kommer han i eksplosioner. Men altså til at have initiativet her. Ja, jeg tror, han Tony Tops langsomt og elegant på hagen. Og se, han skred på hagen.
de er 8. Ja. Tony Tops inviterer Tydeligt forbedret udgave, jeg ser her siden sidst. Han er blevet spanket, havde han sagt ganske. Nu gør der altså klar, så det kan være bekendt at gå op. Og vi tager det ser ikke ud som om Tony Tops har særlig meget lyst til at komme ud til kamp. Omgang. Han peger på fight ever. Nej, det er han bestemt ikke tænkt for. Han voksede en kvalifikationskamp til VM her mod amerikaneren Tolkien.